Hej. Den her gang, der er det ikke LOL, vi spiller. Det er ligefrem CSGO. Vi er lige kommet lidt sent ind, fordi vi kunne ikke lige få filmprogrammet til at virke, så det lige gik lidt galt. Men vi spiller CSGO, og her, den jeg sidder og ser på, det er Malte. Han hedder AN94 India Diamond. Og jeg hedder Jonas Strustrup. Det er mig. Og alt hans team er stort, men I behøver ikke af os. I må gerne, vi tager imod eller ej. Men hvis det er. Ja. Det bliver nok lidt ligesom LOL med par, fordi vi spiller competitive forresten. Så det kan godt, det er lidt svært at sådan have en lang en episode. Den tager mega lang tid at uploade, og så er der ikke så meget plads på min computer mere. Og så Malte, godt Malte. Så får han ikke diffuser. Diffuser. Skyd! Bare spray! Malte, sygt! Nice! Du vandt! Ja, jeg har bomben. Hvad gør vi? Vi går B, eller hvad? Ja, altså, B. følger efter dem. Altså, følger efter, hvor de går, fordi de har en Okay, super. Let's go, motherfuckers. Jeg også lige... det kan godt være, at de ikke går direkte i ben. Så smider de dem, og så kommer de siden. Wow, hvad skete der lige der? What did we do? We rush B, rush B. Pas på. Nej. Oh fuck! Bagfra! Jeg fik en. Så bliver jeg skudt. Er det du mod 2? Det fandt bomben. Ja, fordi så bliver det vigtigt, de kommer lige. Ja, der kommer en. Det er okay, det er okay. Det er fordi, man regner med, at det sidder en der. Så det gør man. Det kunne være fedt, hvis jeg lige nåede at smitte ham. Så altså, han kommer den vej, og jeg sidder på den anden side af ham. Det er det så meget mit yndlingsvåben. Du ved, deres SG 53. Ja, hvem har bomben? Vi går A. De ved ikke, vi går A. De ved ikke, vi går A. Jeg tror ikke. Maybe. Wow, jeg blev skudt. Der tabte vi. Stort. Hvor kommer jeg? Ja. Så god er vi heller ikke. Jeg har ikke så mange skins eller noget. Måske får jeg det. Der kommer Wuhastebomb. De går A. Vi går fucking B. Fuck det. Okay, vi rush. Jeg har granat. Der er ikke nogen. Kom. Vi rusher. Du kom til at ramme mig. 14 liv. Malte. Der kommer en. Nice. Jeg har 14 liv. Spil mod en, han diffuser bomben. Rush. Nice. Vi går hen. Jeg fik 2 kills i den runde. Ja, vi går B.
Go. Vi går fucking B. Lad bare dem. Jeg har en granat. Det er ikke, jeg valgte ikke at købe. List. Nej, go. Blandt. Der er fri. Oh, fuck. Og så der en til. Ej, død. Blandt. Ja, der kommer en af gangen derovre. Den vi gik ind af. Men pas på, der ikke kommer nogen andre steder. Pas på, der kommer en overfra. Der. Granat kommer. Malte. Op fra. Nej, gå hen og kig. Der. Nice, Malte. Oh shit, kom nu. The man. Det kan han ikke. Jeg tror ikke, de når det. Please. Jo. Jeg skal også spille. Det kalder han også noob. Eller han kalder nogen ham der ikke gjorde det for noobs. Noob. Nej, det kan han kalder ham der som gik med AV for noob. Failkøb. Jeg har ikke engang brug for den her. Jeg har bump. Det smider bare. Jeg tror lige, du fik kill med den. Der er ikke nogen rush. Hvad var det dig? Malte. Vi rusher. Kom nu, Malte. Det er bare op for sig. For sjovs skyld. Du løber først så. Pas på, med at stå der. Jeg har bomben. Du løber først. 1, 2, 3 nu. Go. Kom nu. Jeg er med dig. Det gik fint. Jeg blander. Jeg blander om oven i manden. Så at sige. Der kommer en op for gang, den vej vi kommer ind af. Når du. Ja, kom again. Og vi spiller lige så godt. Vi når lige at blande den, og så fyrer det den, hvad? De når det lige hele tiden. Jeg fisk neden. Vi gør det samme. Hvem har bump? Lige meget hvad, så går vi B. B. Rush B. Det har ham der. Ja, det tror jeg. Jeg håber ikke, det kun er min stemme, man kan høre. Rush! Det var mig, der blev skudt på. Og jeg blev angrebet af en holdkammerat. Så valgte jeg pas på. De 6 liv der. Bare tag en anden vej, for tage bomben fra. Bagfra. Tag den bagfra. Tag bomben bagfra. Du har 6 liv. Jeg ved ikke, du mod 1, 2. Hvor står nu han står bag bilen over? Ja, okay, det gør den. Vi kan godt vinde det her. Jeg tror, vi er bedre end dem. Vi klarer os bare ikke ret godt. Og hvem har bomben? Vi tager B.
We're going B. B. Come on, boys. Okay. Okay. Jeg håber, I nyder videoen. Hvad? Nice. Jeg kan godt lide, de alle sammen lytter på mig. Eller hvad det er. Granat! Jeg er under halv liv. Den granat, der røg ned på 38 liv på, Malte. We're going in. Jeg havde ikke skide liv. Se, du fik assist på mig. For at kaste en granat i ansigtet. Rush! Du er forever alone. Så Malte. Kom igen. Du er 4. Var det 4? Ja. Jeg ved ikke. Fordi jeg er den gode, måske? Nej, jeg ved det ikke. Fordi jeg er den gode her, måske. We rush B. Vi går så ikke B. Fuck dem. Vi går B. I meget ved. Mr. Blue. Han står helt over bag og papkassen. B. Eller A, undskyld. Sorry, A. Wow! Vi vinder bare. Bak op til... Vi vinder på det her, hvis han bliver stående deroppe. Fordi han ikke... Jo, det er ham tilbage. Nu skal vi bare ikke. Ja, vi vandt. Væk. Hvorfor valgte han at dø? Han får et dårligt skrub på det, jeg forstår det ikke. Jeg tror, jeg bruger AK den her gang. No fucking skin. Så læg mærke til, at han ikke engang holder ved den. Se. Hvem har bomben? Er du? Gå nu. Wow! Jeg hader autosniper. Det var hack. Nej. Jo, fordi han kan jo ikke stå bag en mur. Det er der nogle måder, man kan spille. Man kan skyde bagved ud af igennem. Hvad er det? Hvad står der egentlig? Jeg kan ikke se det fra... Jeg skal lige rykke den her. Jeg har bump. We going B. Jeg skal bygge mig rundt. Og nu gang tager vi B. Malte. Ja, men nu ser der 3, der går ud. Kom nu, den er sikret. Kom frem. Jeg kan ikke se, hvad du skal. Hvorfor skulle du egentlig gøre det? Fordi så kan I ikke se, hvis den går i andre. What the fuck? Han hacker. Okay, Fuck, jeg mistede ikke liv på det der.
Og så de her to, de to. Fuck, han skår mange skud. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes bare, han skår mange skud. Ja, du fik bomben. Ja, det var en, han kastede til dig. Det skal godt. Så kan vi gå B. Men lidt tage kniv frem, så løber du hurtigere. Jeg laver en selvpistol. Jeg tror ikke, der var nogen. Åh, fuck. Granat. Eller flash. Wow. Jeg er døde. Нет. Hvorfor har vi fået en subscriber? Det kunne være mega fedt. Plan. Go plan. Bye. Go plan. Jeg helt glemt filmer. Go plan. Plan закладывай, plan. I må godt skrive i chatten, om I kan bedst lide det her CSGO, eller LOL. Lille flæsten, hvis I ikke ved, hvad LOL er. Kom nu. Han har 3 liv tilbage. Jeg tror, jeg tager AB. Hvad er det? Det har jeg. Okay. Her. Kom. Her. Nice. Hvad? Du løber først frem. Kom. Oh shit! Jamen jeg døde. Hvis du ikke bliver på det der. Jeg har bomben. Ej, bomben du. Vi skal have bomben med det så. Giv en tilbage. Bare rush. Giv en tilbage. Hurtigt skal vi få dem, hvis de kommer tæt på. Ja, GG. Jeg tror i det her part, der er noget holdskift. I det her part, der får jeg lige, jeg tror I får lov til at se en rundt mere, så skifter vi til næste part. Bare så filmen ikke bliver så lang. Men ja. Håber I kan lide det her. Skriv det gerne til chatten, om I kan. Og hvis I kan, så må jeg også gerne like. For også skulle det være dejligt. Må jeg melde det. Vi er nybegynder. Så hvis I ikke kører med alt det, så må I lige skrive det. Jeg tager af. Men jeg er 100 på dit tab i. Der var 3 A. Nu. Jeg er helt talt. Du fik ham ikke. Rush! De er A! Nu! Du må ikke blande. Så bliver det dobbelt. 11 liv, mand. Det er det ikke måske. Op. Du ramte ikke! En digler bare svær at skyde med.
B. Hjælp, Malte! Du skal ikke gå B, for de går ikke B. De går der. Højre. B. Nu. De går B. Den ene er i hvert fald. De er en til. De er to. Men hurtigt. Vi vinder det her game. For en gangs skyld. Så har vi spillet CSGO 3 gange i dag. Vi har vundet ingen gang. Det går ikke så godt. Jo, det går rigtig. Men ja. Ja. Jeg tror, vi vil til at takke af den her. Bare lige den her episode. Så vi ses i den næste part.